Se, nu bliver det spændende. Nu skal vi have fundet B. Fordi A er nemlig ikke så meget værd uden B. Det kan vi også se i vores lineære, eller i vores forskrift til vores lineære sammenhæng, at de arbejder sammen. Så den ene er ikke så meget værd uden den anden. Derfor så skal vi finde B. Til gengæld, når vi skal finde B, der er A afhængig af, eller B er så afhængig af, at vi har A i forvejen, kan vi se, fordi A indgår nemlig i B's formel. Så B er forholdsvis let at finde, når vi kender A. Det vi gør, det er sådan set det samme som før. Vi kigger på vores formel heroppe, og så plotter vi vores koordinater ind, i stedet for det, der står deroppe. Altså, når der står y1 heroppe, så finder jeg y1 hernede. Det er 7 minus, og A, den kender vi, det er halvanden, minus halvanden. Jeg undskylder lidt, jeg bruger det her gangetegn, det har du jo sagt, du ikke er så glad for, men ja, det gør jeg nu. Så halvanden gange x1, den har vi her, det er 10. Og det giver så, lad os se, halvanden gange 10, det er så 15, ikke? Hvad hedder det, 15 minus 7. Det var lidt flovt, jeg var nødt til at pause den lige et øjeblik der for at finde ud af det, men du har det vel heller ikke så godt med hovedregning, så så er vi to. Ja, 15 minus 7, det giver selvfølgelig 8. Så B er 8. Ja, så har vi fundet både A og B. Sådan gør man det.